Denne kæmpe nye koncertsal, når der er koncert, så er det som regel fuld hus. Fordi folk er blevet vendet til at bruge kultur. I kommunisttiden, der var det faktisk tilladt at beskæftige sig med kultur. Det er jo Franz Liszt, der bliver 200 år i år, så der er Franz Liszt-år med udstilling der. I anledning af Liszt-året, så er barne udformet som et fly. Fin udsigt over Donau fra koncertsal for Jæn. Liszt fejres med en hel masse koncerter her i Budapest i 200-året for hans fødsel. Liszt bliver sat ind i andre sammenhænge nu til dags. For eksempel Budapest Ragtime Band. En af Ungars førende jazzpianister spiller over Liszt-temaer. Liszt var som de fleste store komponister en stor improvisator, og mange af hans værker, der er skrevet ned på noder, er simpelthen nedskrivning af improvisationer. Man skal jo også tjene penge på noderne. Så siger man, at hvis han havde levet i dag, så havde han sikkert været jazzmusiker, for det er der, man improviserer i vore dage. Liszt sagde om sig selv, at han var en halv cigøjner, og skrev flere stykker, som havde udspring i cigøjnernes musik. Musikken, der er kørt, er fra Liszt Pianokoncert nummer 1 og 2.